Så her kommer man ind. Som sagt var jeg oppe først i salen. Det var så stuen med dør over til køkkenet. Og så pejs. Nej, der er noget badeværelse her. Og vaskeanordning. Og det er så spisestuen. Igen med smuk udsigt ud over vandet. Og så, ja, det er fint og dejligt. Det er så køkkenet. Som vi skal tilbage på. Sådan ser det ud. Lidt mørkt. Mørkt på gulvet, men det er fint. Og så spise. Halløj. Så er der en dejlig terrasse udenfor, som man kan se bagefter. Og så er der her i køkkenet, er der så en, og der har vi nogle af vores måler. Så der er en hyggelig pejs. Gud, det har jeg helt glemt, der er pejs i stuen. Det var da skønt. Og det er så, ja, ikke spiserum, i køkkenet, undskyld, pejs i køkkenet. Og så er det så ind til stuen, der vil vi så lade være åben. Fjerne det tv. Måske have et lille rundt spisebord her, får vi at se. Og så tvivler. Der er et køkkenskab derinde, man kan have madting. Og så kommer det dejligt. Der er sød Susan. Der er vores have. Have. Og så sidder man her og nyder sin skønne udsigt. Og haven er jo helt fantastisk. Der er noget have der. Og der er masser af have på den anden side. Med de smukkeste blomster. Det er så udsigten. Greenwich Cove. Det bliver vist ikke meget bedre. Undskyld mig. Gå det ind igen. Skriv på det stykke papir. Så med et nyt stykke papir, så skriver du, hvad det er. Gå det ind i. Så er det et tredje rum her. Der er en kælder ned. Den skal jeg lige ned og se på bag. Et andet rum. Skal jeg sige, der er et dejligt garderobeskab, når man kommer ind til overtøj. Så der er et lille vindfang, eller man kan kalde det. Og man op her, så har man et helt nyt rum, eller et helt andet rum, som er over garagen. Og det er skabsplads, udsigt til haven. Det kan man så i den gang bruge til opbevaring, eller undskyld, til enten gæster eller tv-stue. Det er et kontor, hygge, som man nu ellers har lyst til. Dejligt stort rum. Så skal vi lige ned her. Skal vi measure den her? Ja, det må jeg meget gerne. Så skal vi ned til kælderen. Fint tæppe. Der er nogen, der går kælke. Og så lidt mørkt lige her nu. Der er så kælder med hvad der alt her tilhører. Et fyr. Afstillingsplads til forskellige ting og sager. Jeg tror også, at The Landlord bruger den. Så er der